Hej. Det snak. Okay. Jeg har hvor mange spørgsmål? Mange spørgsmål, som jeg skal svare på. Og i dag har jeg Victor med. Og okay, jeg har fået spørgsmål fra nogen om, hvorfor man kan ikke sammen mere. Ved I, hvorfor jeg ikke er sammen med ham? Vi har sparket. Nej, det er fordi, at vi var uvenner til sidst. Vi kom op og slås faktisk rigtig meget. Derfor. Er din nye kæreste bedre end din eks? Det kommer an på, hvordan du mener bedre. Seksuelt eller bare som kæreste? Kæreste. Ja, det er han. Hvad står? Tør du at lade din kæreste lægge makeup på dig? Ja. Den får I en video om i morgen. Vil du lægge makeup på ham? Ja, for fanden, men jeg ved ikke helt, om han tør. Vil du have et bank? Vil du have din kæreste med en video? Det har jeg. Hvor længe har I været sammen? En uge og 3 dage. Det kan ikke være 3 dage. Jo, en uge plus. Sætter for den 12 dage så. Sætter for den 23 til den første. Ja. 27, 8, nej, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Første. Det er 9 måneder. Nej, 9 uger. 9 måneder? 9 uger. Skal det være? Tænk, at jeg har været holdt ham ud så længe. Nej. Eller skulle jeg sige, tænk, at han har holdt mig ud så længe. Jeg er så uheldig, at hun har været. Hvor længe har du været lammet? Hele mit liv. Hvorfor ser du ikke din far? Fordi vi har haft nogle problemer, og fordi at han ja. Men jeg skal bare genforenes med ham igen om en uge. Smart. Okay. Hvis du har flere spørgsmål til mig, så kan du skrive, og jeg skal nok svare på dem. I siger hej hej. Hold kæft, du er dårlig.